årets iværksætter. De nominerede er New Workers. Victoria Pasichenko stiftede New Workers i 2021. Hun er fra Ukraine, og fra en start som landbrugsmedhjælper leder hun i dag et firma med 5 ansatte. New Workers finder udenlandsk arbejdskraft til danske landbrug og virksomheder, og hun er på den måde med til at trække mere udenlandsk arbejdskraft til Danmark. New Workers er nomineret, fordi Victorias ihærdighed og energi har gjort, at virksomheden på 2 år er vokset til et hold på 5, fordi virksomheden engagerer sig i sociale forhold og eksempelvis støtter lokale foreninger, og fordi Victoria allerede arbejder på at udvikle sit forretningsområde. Hun vil også gerne tilbyde arbejdskraft til produktionsvirksomheder.